Hej blot. Ja, undskyld kvaliteten, men altså min kamera er gået i stykker, og det skal til operation her, så jeg har fået så optaget på min computer til og lidt dårligt. Ellers optaget på min mobil. Det kan også godt være. Jeg har fået, da jeg blev spurgt om jeg godt kan lave min hverdagsmakeup på min mails. Jeg får rigtig mange mails, hvor der står, at man ikke kunne vise, hvordan min hverdagsmakeup er. Og jo, det kan jeg godt. Det er det, jeg har tænkt mig at lave i dag. Ja. Og der bliver ikke nogen klip i den her. Så det kan godt være, at den bliver lidt lang, men jeg håber, I vil se den, fordi at, den betyder rigtig meget, hvis I ser den. Den bliver ikke klippet i, fordi at min nudelmaker fucker simpelthen så meget, at det gør, at jeg ikke er åben. Det er lidt norderen. Og det kan godt være, at jeg kigger sådan lidt op nogle gange, når jeg tager makeup, men det er fordi mit spejl står ovenover mig. Så ja, jeg vil bare begynde. Ja, jeg begynder bare. Og det første jeg har, jeg starter med, det er min navnløs. Jeg ved ikke, om I kan se den. Den der. Den hedder Super Stray B2H. Ja. Den starter bare lige med, fordi der er næsten ikke noget i, men så gør jeg sådan her. Og så duer jeg det bare. Rundt. Hovedet. Og det ved jeg ikke, om jeg kan se. Og det er perfekt. Men jeg ved ikke, om I kan se det. Nu er der på sådan en prikker rundt omkring. Så tager jeg min første. Ja, så er det rigtig dejligt blødt stykke. Og jeg lige kort der, og det her bare bare for det. Det er helt. Og på min næse. Nu har jeg det på. Og der er jo så dårlig kvalitet, at det er næsten lige, jeg kan se det. Så vil jeg tage min Dextrus. Det. Og det er min. Der er heller ikke særlig meget tilbage, men det er bare lige sådan en. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er ikke så nemt. Sådan der, den er mediefarve, og så sådan noget. Det er bare lige til at. Så tager jeg den her børste her igen. Og bare lige gør sådan her. Og så kører jeg lige under øjnene her. Så jeg ikke får rammer. Så jeg ikke har rammer, hedder det. Og det er egentlig ikke særlig meget, man skal have. Og ham gør jeg under det andet øje. Og så tager jeg også lige over øjet her. Øjet, der. Så nu har jeg gjort det, og der er så dårligt for til det lige, så jeg kan ramme mig, men jeg har ikke det. Så tager jeg bare lige den her under her, under her under næsen. Og bare det gør sådan her. Så tager jeg min.
Så tager jeg den her igen, og prøver at få så meget ud på den her. Så har jeg noget tid på at vente på det her. Sådan. Og det bliver bare sådan klatter. Så det er faktisk mega lidt, jeg har på. Og lige meget. Så tager jeg den her børste igen. Og skærer jeg det her. Og den tager jeg, og den kører jeg. Dernede. Til at starte med. Så kører jeg bare den her. Så har jeg igen sådan. Ja, så tager vi lige sådan. Og så tager vi den her. Voilà. Og når der cutter det. Og kører rundt. I hele fødselen. Så har jeg så lagt det. Og ja, det er faktisk fint. Tager min dæktus. Nej, dækstift. Så er det ikke dæktus. Og det er en helt mørk, det er den mørkeste, man kan få i tiger. Ja, jeg skal bare lige have en lille dæktusse. Og der var sådan en små prikker af. Rundt omkring. Og det er ikke altid, jeg bruger den her. Kanskje hvis jeg får mig en her. Og det har jeg altså lige i dag. Ja, så har jeg gjort det. Jeg ved ikke om I stadig godt kan se det, men altså det ser sådan her ud. Ja. Nu må jeg så mig lidt fokus. Sådan. I kan høre falde lidt. Og så nu har jeg det, og så tager jeg den her børste igen. Den her igen. Og slår ud af det der. Og nu som jeg har fået den mørkeste på, så tager jeg den bare. End hvad det andet det var. Men det er fuldstændig lige meget. Fordi jeg egentlig med min turen. Og så har jeg så den ja, dækstifær, den får faktisk en tid til at skille rimelig meget. Og det er altså ikke særlig nemt at se. Men jeg vil prøve at tage billeder efter det, og så sætte det ind på min blog, om hvordan det var. Så det gør jeg. Nu har jeg gjort det. Så tager jeg mit ødelagte puder, og det er en 009 hamper. Rimmel London. Den er helt ny. Den er så ny. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Så et nummer. Det er jo nummer, det ved jeg godt, hvad der er. Men altså, på den mørkeste side, det kan jeg ikke huske. Så tager jeg den her, der står. Og så sådan rundt.
Jeg vil helst ikke have klummer i. Og det kan jeg lige få noget. Der er stof lidt. Og så tager jeg bare lige sådan hurtigt fra. Og jeg har set ikke nogen lille, fordi man kan nærmest ikke se, at jeg har det her hoved. Så jeg synes, det her det virker til ret meget. Det er det overhovedet ikke. Det er overhovedet ikke ret meget. Jeg får en helt naturlig, min helt naturlige hudfarve. Men det gør jeg sådan, at jeg får lidt et andet, hvad hedder sådan noget, i mit ansigt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nå. Okay. Så er jeg færdig med det. Så tager jeg med øjnene. Nu gør jeg det sådan noget. Hold så med det andet øje. Og så tager jeg en eyeliner. En helt sort eyeliner. Eller blæslyst på. Og sådan her. Den tager jeg. Den her. Og min øjenbryn. Så jeg får en helt anden. Okay. Og man kan tydeligt se, at man tager ens øjenbryn op. Det er helt anderledes. Så jeg tager min øjenbryn op. Det ligner nok. De er faktisk ikke særlig meget farve. De bare lige sådan tegnet lidt mere tættere. Altså sådan er det. Men jeg skal sige, at jeg har øjenbryn. Fordi det ikke sådan noget. Så tager jeg den her. Og det kører jeg bare lige her. Jeg ved ikke, om I kan se, men lige her er der i mit øje. Så kører jeg den. Så. Nu hvor jeg har gjort det, så vil jeg lige tage min lille bitte mascara her. Det er en helt sådan lille mascara, hvor jeg lige tager den her. Her. Så har jeg fået lidt mascara på. Med min lille mascara. Så vil jeg tage min rimmel. Min brune mascara. Og det er sådan nogle. Okay, det var vist lidt for mørkt det der. Der er sådan nogle takker på, så den tager rigtig ved ens øjne. Og det er dejligt, at den gør dem lange. Nej. Så fældede den lidt i den ene side. Jeg fik den mascara på. Så er det godt, at jeg har min lyserøde. Eller. Så. Og så er det her. Og så men det er rigtig godt lavet mascara på. Jeg er godt lide. Bare det sidste mascara på, jeg vil sige. Så. Det var min hverdagsmake-up det her. Jeg vil se videre lidt mere på min gå ned og like. Kommenter det.